Hej, før vi lige går i gang med de egentlige tekster omkring Thomas Hobbes og John Locke, så vil jeg lige kort sådan give en introduktion til de her kontraktteoretikere, som både Thomas Hobbes og John Locke hører under, og som I kan se har jeg også lige skrevet Jean-Jacques Rousseau på, som vi ikke kommer til at gå så meget i dybden med lige her. I skal også læse en lille tekst om ham, men i forbindelse med noget andet. Men jeg synes, jeg vil nævne ham i forbindelse med kontraktteoretikere i det hele taget. Og der er altså nogle begreber, I lige skal have styr på. Fordi, lad os lige få tiden på plads. Vi er jo i oplysningstiden, det vil sige, vi er efter 1600-tallet, og det er jo en omskiftelig tid, som vi har talt om tidligere. Kirkens magt er svækket, vi har haft reformationen, verden er blevet større, der er kommet flere opdagelsesrejsende, man kan sige, at bogtrykkekunsten gør jo også noget, og så er der kommet en ny gruppe af borgerlige, som jo også vil have sin indflydelse, som vi har talt om før. Så hele det middelalderlige samfund er ret beset i opbrud. Der er også brug for et nyt menneskesyn. Man vidste godt, at Gud havde skabt verden, men man mente også, som vi har talt om i renæssancen, at mennesket jo havde en værdi i sig selv. En stor del af de her politiske tænkere på denne her tid interesserede sig faktisk nu for menneskets rettigheder og for hvordan eller hvorfor man overhovedet danner samfund. Så man begynder altså at have en masse politiske tænkere. Og de her tænkere, som vi beskæftiger os med lige nu, kaldte man for kontraktteoretikere, fordi de mente, at der fandtes en eller anden form for samfundspagt, en samfundskontrakt, som vi altså indgår, når vi indgår samfund. Et af deres grundlag er blandt andet denne her naturret, som er baseret på den menneskelige fornuft, som jo er i højsædet i oplysning. Det gik lidt hurtigt. Og hvad er så naturret for en størrelse? Jamen, naturret, ideen om naturret, det bygger på en tanke om, at det enkelte menneskes liv, det er noget sludder. Det bygger på tanken om, at det enkelte menneske har ret til liv og ejendom. Og denne her tankegang kan man faktisk føre tilbage helt til antikkens Grækenland, hvor man jo også havde denne her opfattelse af, at der var visse krav fra naturens side til, hvordan vi mennesker skulle opføre os, og man talte altså om sådan nogle naturlove, som ikke kunne diskuteres, modsat menneskets egne love, som netop kan diskuteres og ændres. Og i antikkens Grækenland taler man om de her to typer love, altså fysisk, som er naturlovene, der ikke kan ændres, og så er der nomos, som er de menneskeskabte love, som man jo selvfølgelig kan diskutere og ændre. Og denne her naturrets tankegang, den bunder altså i en naturlovstanke, der ikke kan rokkes ved. Så altså ideen om, at mennesket har nogle rettigheder givet fra naturens side. Det er altså det, der ligger i sådan naturretstankegangen. Så kan man sige, for alle kontraktteoretikere er det selvfølgelig en naturlig ting, at alle love og overenskomster skal overholdes, for at samfundet kan fungere. Og det er lige meget, om det er naturlove, eller om det er de menneskeskabte love. De taler også, som jeg sagde tidligere, om et begreb, der hedder samfundspagt. Nu jeg skrev det også tidligere. Og hvad taler man om, når man taler om samfundspagt? Der taler man om, at man i politisk filosofi går ind og kigger på, hvordan kan det være, at vi indleder os i denne her samfundstanke, den her samfundsidé, til trods for, at vi rent faktisk jo er født som frie, selvstændige individer. Alligevel så lader vi os lede af nogen, om det så er en enkelt leder, eller om det er flere ledere. Og det er altså det, der er grundideen hos de her kontraktteoretikere. De vil gerne undersøge, hvorfor er det, vi indgår denne her sådan stiltiende kontrakt. Vi deltager i samfund, hvorfor gør vi det? Og der går man sådan rent filosofisk jo tilbage og kigger på, hvad var tilstanden inden vi dannede samfund? Og det er det, man blandt andet kalder for naturtilstanden. Samfundspagten er også det, man kan spore tilbage helt til antikkens politiske filosofi, fordi der beskæftigede man også med de her ting, men vi er jo nået frem til oplysningstiden, som sagt, så naturretstænkningen, den får en renæssance, lad os kalde det, blandt andet med Thomas Hobbes og hans
Leviathan, som I har læst et uddrag af, og så selvfølgelig også John Locke, som har skrevet Two Treatises of Government, som I også har læst et uddrag af. Derudover kan man nævne Jean-Jacques Rousseau, som jeg lige siger lidt kort om, og Immanuel Kant, som vi altså kun skal beskæftige os med i forhold til erkendelsesteori. Og så taler man om den sådan mest nutidige kontraktteoretiker. Det er en fyr, der hedder John Rawls, og ham kommer vi ikke nødvendigvis til at beskæftige os med, men derfor er han interessant alligevel. Jeg nævnte tidligere, at de her naturretstænkere, kontraktteoretikere, de beskæftiger sig med denne her suveræns rolle. Og suverænen, når man taler om suverænen, så mener man altså den eller de type herskere, der måtte være på et givet tidspunkt. Og når man taler kontraktteoretikere, så taler man først og fremmest om en hollænder, der hedder Hugo Grotius, men ham kommer vi ikke til at beskæftige os med, fordi man kan sige, at vi har jo lavet sådan nogle nedslagspunkter, og de kendteste og de mest sådan, brugbare, det er altså Hobbes og Locke og Rousseau. Og som jeg har skrevet her, forskellen mellem dem er lidt markant. Grotius mener, at befolkningen, eller denne her kontrakt, den bliver ligesom indgået mellem suverænen og befolkningen, hvor Hobbes og Locke selvfølgelig mener, at det er den gruppe mennesker, der er i de her samfund, i den oprindelige naturtilstand, der selv har valgt deres suveræn. Så der er altså der er en, hvad skal man sige, en uenighed iblandt de her kontraktteoretikere om, hvem der ligesom har valgt suverænen. Og for Grotius, der er suverænen ligesom hævet over befolkningen, og det er anderledes hos Hobbes, Locke og Rousseau. Så det er altså derfor også, at vi blandt andet sådan beskæftiger os med de tre, og ikke med Grotius. Lad os sige den sidste her, fordi man taler også om naturtilstand. Jeg har nævnt det lidt, og når man taler om naturtilstand, det er altså den tilstand, man forestiller sig, der er, inden vi danner samfund. Og det er jo selvfølgelig en ren tænkt konstruktion. Det er altså en hjælpekonstruktion, fordi man har jo ikke eksempler på virkelige naturtilstande. Altså man har ikke eksempler på samfund, hvor der ikke er og nu sagde jeg allerede samfund, men man har ikke eksempler på virkeligheder, hvor der ikke findes en eller anden form for samfund. Så det man skal huske, når man taler om naturtilstand, skal der da også stå heroppe. Det var der helt oppe, jeg kommer til. Det er jo selvfølgelig, at naturtilstanden, det er altså en eller anden form for hjælpeforanstaltning, man har lavet for at kunne forestille sig, hvordan var det, før vi dannede samfund. Og som jeg har skrevet her, Thomas Hobbes, han anser naturtilstanden som det rene barbari, hvor det er alles kamp mod alle, og hvor John Locke han opfatter det i realiteten som en før-samfundstilstand, så en lidt mere primitiv form for samfund, men han opfatter det altså ikke som Thomas Hobbes, som sådan et rent kaos. Hobbes ser det, som der står, som en historisk periode, og for Hobbes er det et argument for ligesom at underbygge den statsdannelsesproces og den statstanke, han selv har. Det var altså lige en kort version af kontraktteoretikere og denne her samfundspakke, og der er lige nogle begreber her, jeg har defineret, som jeg håber kan hjælpe jer. Det var det hele. Hej.